så er jeg rigtig velbehandlet. Jeg får biologisk medicin, og jeg har været rigtig, rigtig glad for det, og det har været en rigtig god proces. I forhold til at skulle skifte til biosimilær medicin, så noget af det, der især kan gøre mig usikker, det er omkring de bivirkninger, mulige bivirkninger, frygten for bivirkninger, der kan være ved at skulle skifte medicin sådan helt generelt, og så endda til måske noget, en medicin, som man er ukendt i forhold til. Så hvad for nogle konsekvenser vil det have for mig, for min krop, for min behandling, at jeg lige pludselig skal skifte til noget, som ovenikøbet hedder biosimilær. Similær, det er det så ikke rigtigt, og i forhold til det, som er det rigtige, som jeg har været vant til. Du kan forvente at opleve de samme bivirkninger ved det biosimilære lægemiddel, som ved det biologiske originale lægemiddel, fordi det netop er så lige hinanden, som det overhovedet er muligt for biologiske lægemidler. Det er altid en god idé at tale med din læge, hvis du oplever bivirkninger ved din medicinske behandling. Også selvom din læge måske har forberedt dig på, at der kunne være bivirkninger ved den medicin, du får. For mange bivirkninger kan man faktisk gøre noget ved. Din læge kan justere eller ændre din behandling, så du får færre bivirkninger, eller måske endda helt slipper for at have bivirkninger. Jeg tror, at det er rigtig vigtigt i den proces, som mange vil komme ud i, når de skal tage stilling til biosimilær medicin. Det er for det første samtale med din læge. Det skal være et rum, hvor du kan få lov til at dele dine bekymringer og få svar på nogle af de spørgsmål, du har. Noget af det første, som lige slår mig, det skulle være sådan noget som bivirkninger. Hvad har det af sådan helt konkrete konsekvenser, hvis det har nogen? Det kan være enormt svært, og det kan også være lidt grænseoverskridende faktisk at spørge, hvad er det? Fordi der måske er lidt tidsnød, og det er også lidt mærkeligt at være den dumme patient, der spørger om et eller andet. Men at det helt fra start bliver tydeligt, der er ikke nogen dumme spørgsmål, og jeg vil gerne svare på dem. Det er i virkeligheden den dialog, der er, fordi at det er vigtigt at få svar på de spørgsmål, som man har, og som man måske vil have efterfølgende også. Hvis du går til din læge med nogle symptomer, som lægen mistænker kan være bivirkninger ved din medicinske behandling, så har lægen pligt til at indberette de bivirkninger til os i Lægemiddelstyrelsen. For eksempel hvis der er tale om et nyt lægemiddel, som ikke har været på markedet i mere end 2 år, eller hvis det er nogle meget alvorlige symptomer, du har. Du kan også selv som patient indberette dine bivirkninger via vores hjemmeside, eller du kan få dine pårørende til at indberette for dig. Vi vil rigtig gerne have indberetninger om bivirkninger fra patienter, fordi vi oplever, at patienter er gode til at give en masse detaljer på deres forløb omkring en mulig bivirkning. Og det giver os et rigtig godt samlet billede af lægemidlets sikkerhedsprofil. Hvis der pludselig er mange patienter, der oplever en bestemt type bivirkninger ved en bestemt slags medicin, så har vi i Lægemiddelstyrelsen mulighed for at reagere på det ved f.eks. at advare læger eller patienter om det, vi har set. Den viden, vi indsamler om bivirkninger i Danmark, indgår i et fælles europæisk samarbejde om bivirkninger i det hele taget, for at give os det bedst mulige grundlag for at vurdere sikkerhedsprofilen ved medicin på markedet.